videohilsen fra Dubai til jer alle sammen derhjemme. Man sidder her i sin åbne vogn og nyder det overdrevne luksusliv, som man jo kan leve hernede. Så sidder man her og tænker over, hold kæft, hvor vi egentlig har det godt, og det er hårdt at være ekspat. Så man kan ikke helt lade være at tænke over, hvad må middelklassen laver hjemme i Danmark. Og det er jo det fede ved at rejse ud. Det er, at man, selvom man er en del af middelklassen, kan tage de her lidt større oplevelser med vind i håret og rockstar-briller på og solnedgang over havet og Jumeirah Beach Residence i baggrunden. Så der er ikke meget andet at sige til det end middelklassen i Dubai lige nu. Den kører åben Porsche og nyder det fantastiske vejr og musikken. Det er jo ved at være vinter hernede nu, så vi er nede på 34 grader, og det gør jo fandme, at man kan køre med taget nede og bare sidde og nyde livet. Så jeg håber, I har det godt derhjemme, og glæder mig rigtig meget til snart at se nogle af jer hernede. Og så vil jeg sige, have det rigtig godt, og glæder mig til at høre fra jer. Hej hej!